dreje den anden vej. Så er der en enkelt gentagelse af øvrigt. Så der er lige noget at arbejde der. Det var bare lige se. Næste på banen er Ronny Hansen fra Faxe, men Messi, som er en border collie på 3 år, som var med for andet år i træk. Han er rally-champion i år, elsker tricks og lidt af en kæleklub. Inger-Lise Hein med Unik holder sig klar. Så vi har fornøjelsen af at se Robin Messia. Jeg tror simpelthen, du har opfundet en ny radioøvelse. Den har været 2 gange inde på banen i dag. Men hun skal gå rundt op der, før hun skal ind og sidde. Det må være et oplæg til vejledvalget til næste år. Så det koster desværre jo så 10 point. Din 1'er koster også, det er så den ene af dem. Din 4, der sidder hun ned, før hun ligger. Altså den der stå i sin dæk, der sidder hun før hun ligger. Og din bakke kan vi ikke se det nu. Snart ud, før hun begynder at
når ikke at tage dine 3 skridt. Din 7 når hun heller ikke langt nok ud. En gang længere, så har hun været derude på de 3 længder. Og din 11 til den foran, det er også der, hvor hun lige tager en runde, før hun sidder foran. Så er der på enkelte gentagelser, og i øvrigt så er det nogle små ting. Det er 5 timer i dag, desværre. Og i øvrigt ellers et godt støttende samarbejde i forhold til din hund, som er med inde på banen. Dejligt at se.